You know, these will all be stories someday, and our pictures will become old photographs. We'll all become somebody's mom or dad. Klokken er 4, og ja, jeg er her færdig. For 3 timer, og vi skal til Marokko. Så vi er på vej ud med Bossy. Nattøj på, og vi skal ved lufthavnen klokken 7. Så lige nu er vi landet. Og vi er rimelig fucked. Vi har opgraderet til en worldwide, som Toby har kigget på, men han har ikke tjekket, om Afrika virker. Så nu står der, at vi skal betale 450 kroner hver. Og vi har brugt al vores data. Det gjorde vi, imens vi var i flyveren, apparently. Vi nåede lige at slå data til, og så fik vi sådan 10 beskeder, om vi havde brugt al vores data. So that's interesting. Og vi er ikke engang kommet ud af lufthavnen endnu. God start. Hvad? God start. Ja, det var lige hvad jeg manglede. Så, vi kommer til vores hotel. Sådan lækkert nok. Der er sådan en udsigt herovre. Vi er ret tæt på lufthavnen, men det er ret hyggeligt. Vores hotelværelse er sådan lidt men det er, hvad det er. Jeg kan rigtig godt lide det her udeområde. Har jeg lidt overskyet i dag, det er derfor vi har trøje på, selvom det er 7 grader. Det er i hvert fald bedre end Danmark, klar. Vi ender nok med at skulle betale 1000 kroner. Det er til, vi ikke lige fik tjekket, om Afrika var en del af elevator. Hvad det hedder? Ja, abonnementet. Ups. Vi betaler lidt meget. Upsi. Vi er taget forbi vores første besøg, som er McDonald's, because that is my tradition at this point. Look at how juicy. Ja. Det kan aldrig gå galt med Mac'en. Ej, hør. Jeg har bestilt en cheeseburger og en pickles. Den smager meget fint. Har fået bedre. Også troede jeg. Hvad med dig? Dobbelt cheeseburger. Det er standarden for spis i hvert fald. Der er sådan en kæmpe mur her, og solen er kommet ud, så det er sådan ret varmt nu. Men den er virkelig grænte. Og virkelig stor. Sagde hun også i går. Så vi er her. Jeg ved ikke, hvad det er. Men nu går vi igennem. Bare fordi vi kan. Det er spændende. Har mega kaotisk, vil jeg sige. Men var det der seriøst? Var det du mente med gågaden, der var derovre? Nej, her plejer de at lave et marked på noget tidspunkt, men ja, der er ikke noget marked lige nu. Spændende. Der må jeg lov så. Vi har ramt Starbucks. Vi har ramt brød. Så det er lidt sart. Og de har ikke laktosefri mælk, så jeg kommer til at skide hver dag. Det er da bare heller ikke koldt nok, den her. Og så tror jeg godt på vej til at få solstik. Så når vi kommer hjem, så skal jeg bare bade i den der pool, så det bliver lækkert. Men jeg hedder fra nu af, Felia. Og jeg har købt en ny kop til min kollektion. Jeg har sådan en Starbucks-kollektion derhjemme. Så det er lidt cutesy. Jeg laver en lille haul af min kop, når jeg kommer hjem, fordi jeg har ikke købt den nu. Der er en Stradivarius, fandt vi ud af, der er en Zara. Men jeg magtede seriøst ikke, fordi jeg tror mig og Toby har været ude at gå i... 4 timer. Ja. Så vi sidder på en restaurant. Og det er meget senere. Vi bestilte for en halv time siden, og vi har ikke fået mad endnu. Og jeg ligner ikke, at ved at gå bort, fordi jeg er ved at gå bort. Og vi har en time hjem. Her foran mig, der sidder 4 polakker. Jeg har sagt... Ej, se den stoppede. Jeg tabte lige noget. Jeg har sagt P-ordet. Polak. 8 gange, tror jeg. Der er ingen af dem, der har stærk faktisk. Og vi sidder altså lige oppe af buen. De har bare ingen idé, om vi har siddet og gættet på, hvad de hedder. Og
du ved. Hvem der er sammen og... Hvem af dem der er sammen, de sidder sådan lidt retarde-agtige. De sidder sådan lidt nakke. Så sådan der, ja, de har ikke lagt mærke til det. Men jeg vil bare sige, at jeg gættede rigtigt, fordi at, det gjorde jeg. Det gør jeg også. Jamen, jeg er bedre end dig. Maja og Toby har været i bad. Vi er på værelset nu. Der har sådan en money-plakat, eller hvad end om, hvor det var. Så, vi er i en tourguides bus. Toby spiller Royal Flash. Get it right. Vi skal ud og se vandfald. Så vi skal køre i 3 timer. Og så er vi der i 11 timer. Vi er væk. Så vi er der i 3 timer. Eller det tager os 3 timer at køre derned, og det tager os 3 timer at køre tilbage til 6 timer. Og så er vi der i 5 timer. Det skal nok blive hygge. Vi skal nok få set en masse gode ting. Vi er kommet, og nu skal vi ud og vandre. Ja. Det var noget af en toilettur i hvert fald. Ja, det var Meget spændende. ikke lækkert i hvert fald. Jeg er ankommet til vandfaldet. Der er en masse aber. Den har lige stjålet hendes mad. Det er crazy. Det er crazy, det der. Så vi er ved at være ved enden af vandfaldet. Det er det andet største i Afrika. Virkelig sindssygt. 110 meter højt. Ja. Så var der Fun fact. et andet i Afrika, der var 128 meter. Det kan ikke huske. Vi skal ud og sejle i en af de her både dernede. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se det, men der er sådan en lille cutesy båd, vi skal ud og sejle i. Lige nu spiser vi mad. Ja. Er den spicy? Meget. Så vi er færdige med turen på vandfaldet. Mange skal på toilettet, som I kan høre. Det må godt være lidt mere fancy. Det er præcis. Ej, det der toilet, det var bare et hul i jorden. Det var crazy. Og så er det ikke vores bus? Eller hvad? Nej, han sagde, at der er 3 meter herfra. Nå. Men nu skal vi køre 3 timer hjem. Og så tror jeg, vi skal spise something. Og så sove. Okay, det her det er vores hotel med det mest random ass vindue, jeg nogensinde har set. Yes, det er vores vindue. Altså prøv lige at gå ind. Okay. Så what the fuck? Og det er sådan en gang til alle. Så kommer man her ind. Det er dig, der laver house tour, ikke mig? Gider du fortælle? Ja, du plejer bare lige at narrate det i starten. Nå, jamen vi har vores kæmpe seng her, som er fyldt med alt muligt lort. Og så har vi har ikke rigtig noget rigtig lys som sådan. Nej, der er legit ikke noget andet lys. Vi har 2 sovelamper, og så har vi det der lys bagved. Så vi har åbent døren til sådan et skab. Toilettet her, for ligesom at have noget lys, ikke? Jo. Volderen stor toilet. Det er noget luksus, ja. Mine blå mærker er blevet bedre. Jeg tror, jeg er blevet solskoldet. På den ene side. Spændende. Ja, det er fordi, du lukker vinduet hele tiden. Jamen, det var jo den her side. Nej, det var ikke. Jo, det var. Ja. Interesting. Fordi jeg er så hot. Jeg er bare radiation. Jeg vil være hårdt på alt, jeg har købt. Jeg vil så sige, at jeg har købt én ting, mens vi var hernede. Ej, det er løgn. Jeg købte også en serum.
Jeg har købt den her Marrakech kop fra Starbucks. Så nu har jeg 8 i min samling. Det her mærke, by the way. Jeg har ikke lyst til at prøve at udtale det. Og det er den her serum. Little cutie patootie. Den skal være all natural. Jeg har bestilt mad. Jeg har købt en bruschetta, og den ser sygt mærkelig ud. Jeg kan lige selv få den set. Den smager fint efter, men... Out of 10, I give it like a 5. What though? There's a cat in front of our door. Skal der er en kat foran vores dør? Nej. Hej. Nej. Jeg kan ikke se mig åbne, men den er... How the fuck? Her er min pasta. Ara et eller andet, I don't know. Arabic. Og her er Tobis Alfredo. Chicken Alfredo. Hvis du får den der på min seng, ikke, jeg kværker dig. Det er gafler fra receptionen. Taste test. Overcooked pasta. De kan godt lide overcooked de her pastaer hernede. 3 out of 10. Altså kyllingen, eller ikke... pastaen, den er sådan også overcooked faktisk. Hvad rater du den? 5. Morgen, og det er 3. Vi er nede og spise morgenmad. Det her er min tallerken, der er med sådan sønne ting. Tomater, lidt kartofler, noget salat. Okay. Og så har jeg lidt sundt. Og så Toby, han har taget 2 pandekager, og en amerikansk pandekage, en croissant og en brownie. Det vil gerne være tyk. Nu har jeg fået Og en varm kakao i hans chokolade. Vi har ramt Starbucks. Og de skrev mit navn rigtigt. Eller næsten. De skrev det med Y, men det er ikke sådan en rigtig fejl, fordi det kunne godt være skrevet sådan. Skal vi lige have en taste test på din hibiscus refresher? Jeg tror godt, du kan lide. Du drak på et tidspunkt meget en, der mindede om på Espresso House, tror jeg. Den er god, men det er sådan lidt svært at smage, fordi jeg har lige spist en Mentos. Det er bare sådan en limonade. Men jeg skulle have spurgt, om den ikke kunne blive lavet på limonade, i stedet for at blive lavet på vand. Det glemte jeg. Det bliver næste gang. Er den god? Smager bare islatte. Lige op til standarden. Outfit. Det er, by the way, en top, jeg har fået en veninde, jeg ikke er venner med, ikke? Så har jeg en zebra-kjole på, og så min æresko. Jeg går aldrig i andre sko, når jeg er på ferie. Det er min ene sko. Tobis top er fra Zara, hans bukser er fra Zara. Og hans sko er Nike Air Force, så mit outfit er ret cutesy. Det er sådan en kæmpe kjole, sådan langt ud, men det er sådan ret uhøfligt, at vi skuldre hernede, så jeg vælger at lade være at gøre det, fordi at I don't wanna end like de der 2 piger oppe i bjergene, der var halshugget, så, og man må heller ikke vise knæ hernede, ifølge chat, så I'm just not gonna do it, I'm just gonna sweat. Og skud til Laura, mine negle er stadig rigtig flotte, de er sådan lidt rare. De passer ikke helt til viben, men det er lige meget, Så vi sidder på noget streg nu. Jeg har bestilt en salat, salat, den er kommet over en virgin mojito, og Toby har bestilt en signature burger og en Sprite. Vi har været ude at shoppe. Der er low-key kun 2 butikker her, så dem har vi været i. Stradivarius og Zara. Der har vi købt ting. Og så har jeg været i Pandora. Jeg købte det sødeste charm i hele fucking verden. Han er sygt nuttet. Skal jeg tage video af det? Han gemmer sig jo. Nej, jeg tager video af det senere, når jeg laver et haul. Så det er dejligt. Jeg har lige fået mad, og det ser fucking godt ud. Look at how cute. Yes! Wow, jeg surfer. Og jeg bevæger mig ikke. Shit, det kom. Jeg vil bare lave et lille haul.
Så det første jeg har købt er et nyt charm til mit charmanbarn. Look at that. Og han har sådan en lille sød hat med forskellige farver. Så cute. Vi kalder ham Jørgen. Vi har faktisk ikke købt så meget. Jeg vil bare lige vise, hvad vi har købt. Så snart starter med mig. Jeg har købt de fedeste bukser i hele verden. Look at this. Like, look at these. With the small pockets, Y2K. De er sådan lidt for store, men jeg vil gerne have dem ret lange. Så jeg gik en størrelse op. Så får jeg min farmor til at sy dem ind. Jeg har nogle hardbukser i sort. Min størrelse S, tror jeg, der har købt den. Ja, størrelse S. Og de er sådan super rare, de sidder mega godt på min booty. For jeg har faktisk ikke nogen sorte hårbukser, jeg har nogle, der minder om, men det er ikke sådan helt hårbukser. Så har vi købt nogle white mega pæne jeans til ham, de er virkelig flotte. Dem har han købt i sådan lyseblå light wash. Og så har han også købt dem i sådan lidt mørkere wash. Så sådan der slave token. It's gonna look like a fucking top model in these. Jeg ved ikke, den er tapet sammen, det er lidt mærkeligt. Nå. Jeg har købt en concealer i farven 00, fordi jeg er white as fuck. Og så fik jeg den her med gratis. Jeg ved ikke, hvad det er, men den hedder Firework. Fun fact, det er ulovligt at have sex hernede, så det har vi ikke haft. Det er noget taber. Vi har ramt jackpotten. Seriøst, det her det smager fucking godt. Det er butter chicken og tikka masala. Og vi fik god frokost. Hvad sker der? 2 gange på en dag, det første. Så dagens outfit er det her. Eller first outfit of the day er hans spildende vand. Det snakker vi ikke om. Hvorfor har du vand der? Ja, jeg har spildt. Jeg har ligesom sagt det. Toby, fuck dig. Han pissede mig af. Han var en evil bitch. Ej, skal vi ud og køre ATV. Og så skal vi ride på nogle kameler og se et eller andet ildshow, tror jeg det var. Vi kører healthy. Ej. Lidt sundt, lidt usundt. Vi er lige kommet tilbage for at ride på en kamel og køre ATV. Yep. Nu skal vi have noget at spise. Har ret Vi har ventet i måske 20 minutter nu. Og vi har stadig ikke fået noget mad eller fået noget at vide. Men der bliver ved med at komme flere og flere mennesker ind, så jeg tror, vi venter på en masse, for da vi går i gang. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om vi kan se det, men der er nogen, der går på kamel derude. Det var os. Jeg håber ikke, vi skal vente på dem også. Nej, det håber jeg heller ikke. Vi har stadig ikke fået mad. Jeg falder snart i søvn. Men hvad rater du at køre på ATV? Jeg vil sige, at vores tur var måske mellem 3,5-4, fordi jeg synes ikke rigtig, der var så meget fart på grund af dem, for var langsomme. Så du siger, at det var 3 ud af 10? Nå, 10. Nå. 8 så. 8 ud af 10. Jeg synes også, det var meget langsomt. Nu har jeg jo selv haft en ATV. Så det var ikke rigtig noget spændende for mig. Jeg har kørt på en mark en milliard gange før. Og der kørte jeg også meget, meget hurtigt. Så det var ret langsomt. Jeg har også fløjet på en ATV. Fun fact. Jeg flippede den. Ja. Hosa. Det er også flot. Jeg kørte ned i et hul. Fordi jeg prøvede at drift, og så driftede jeg ned i et hul, og så fløj jeg. Ups. Men jeg rater det 6 ud af 10. Ride på en kamel. 1. Jeg synes ikke engang, det er sjovt. 1 ud af 10. Ja. Måske 2, fordi det var nyt. Jeg synes, det var 3 ud af 10. Det var ikke noget, jeg ville gøre igen. Men nu har jeg oplevet det. Jeg ville hellere ride på en hest. Og den kamel, vi navngav Lars, den blev med at prøve at spise mig. Jeg er kommet hjem, og vi har været i bad. Jeg har lige lavet noget ansigtscreme. Synes det ikke lige GoPro-video, Jo. Hvad er der galt i det? Man kan jo ikke se det alligevel. Toby han sidder og skider lige nu.
Så hvis I hører nogen lyd i baggrunden, er det derfor. Jeg sidder og giver mig øjne, fordi han har valgt at skyde med døren åben. Så lad dog være åben der. I en varm luftballon i morgen. Status er, at vi skal op i en varm luftballon. Der er sygt mange, og klokken er... Hvad er klokken? 6:23, og solen stopper om et kvarter på set. Ja. Vi er på flyet! Det er vanvittigt, det her. Det er sygt flot. Der er solopgang. Status er, vi overlevet. Okay. Vi har fået et certifikat. Og Toby har skrevet sit navn sygt grimt. Ej, ikke ovenpå. Du skal ikke smatte det ud. Jeg vil bare vise dit samme ring. Ja, mit er bedre end dit. Look at my outfit. Jeg havde mine pæne sko på, men det kan jeg ikke, fordi mine fødder er blevet så knippet af at gå i de andre sko. Jeg gik en kæmpe lang tur i de andre sko. Og nu er my feet dead. Jeg har væbler på alle tænkelige sider, så I ain't doing that. Behavior. Alright. Toby's fit. Yep. You stay away from my Valentino bag. Fuck your chicken strips. Starbucks-hylder, obviously, fordi this is my life source. That word. Kan du leve uden det? Kan jeg leve uden Toby? Ja, bare ikke Starbucks. Starbucks, nogen går. Hey. Ligesom Toby, han kan godt leve uden mig. Han kan bare ikke leve uden sin lortetelefon. Det er præcis. Bird. Taber. Du taber. Det her, det er en hibiscus, fordi de har ikke mango dragon fruit her. Det gør ret ondt i sjælen, men hibiscus er lavet på limonade i stedet for vand, og den smager bangeren. Og det var ikke for Toby, men han gider ikke vandet, så jeg drikker fra det. Og de har bare en basic caramel latte. De har ikke laktosefri mælk eller noget, så jeg lever op på forstoppelse. Det er det, jeg nemlig har. Jeg har kun 10 af mig. Kommer på toilettet 2 gange, som rigtigt. Så det er lidt svært i forhold til, at jeg plejer at være sådan 3 gange dagligt. Vi er på et eller andet marked, og vi er i gang med at få lavet Roxys feriegave. Hun skal have indgraveret et amber. Så kan man så stå Roxy på indersiden. Det her, hvad jeg købte på det der supermarked. Jeg har købt nogle feriegaver til folk. Jeg har købt den her, fordi den minder mig sygt meget om Oliver til sådan... Jeg ved faktisk ikke, om det er rigtigt fossil, men hvis det ikke er et rigtigt fossil, så er det stadig ret sejt. Det giver bare sådan lidt Oliver-vibes. Og det giver også lidt 106-vibes, fordi der er et fossil på vores ene kasse. Fun fact. Som er super flot. Så har jeg også købt Damien en bordskåner, fordi han drikker meget te. Og jeg synes, den var lidt cute. Jeg ved ikke, om han allerede har dem her, fordi han er jo fra Sydafrika, så let's just hope not. Jeg elsker at købe feriegaver til Roxy, fordi det er sygt nemt. Jeg købte hende et stainless steel armbånd, hvor der står... Jeg ved faktisk... Det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, om de kan se, hvad der står. Så herinde, så står der på marokkansk, eller... Jeg ved faktisk ikke, hvilken sprog han har skrevet det på før, helt ærligt. Men der står i hvert fald Roxy. Fun fact, jeg har også købt sådan en lille fake vandpil, som jeg selv bare er blot, fordi jeg synes, det er mega cutesy. Dagens morgenmad består af det her. Det her er meget sundt. Og sådan en lille smule sundt. Vi er på vej ud til turens andet vandfald. Og det er sådan lidt overskud til dag, så det er lidt trist. Vi håber, det bliver bedre, fordi klokken kun 8. Så vi er ankommet, og det overvejer det sindssygt crazy. Toby er derovre og står og judger mig. Vi har vandret i sådan 30 minutter nu, og vi er oppe i bjergene. Så må vi håbe, vi ikke bliver halshugget, ligesom de der 2 piger. Okay. Det ser sindssygt ud. Livet er vanvittigt. Vi sidder og spiser, og ja, det er sprog med. Vi har mødt nogle
på bussen, som er ret søde. Og vores mad var rigtig dårlig. Og vi havde sådan et halvtag, ligesom de har derovre. Og det er simpelthen for mig at blæse. Fast, eller så prøver de at afmontere det, jeg ved det ikke helt. Det var lidt voldsomt. Men så får vi noget sol. Prøv at se min bræt blege krop fucking kold. Jeg har brug for lidt sol her. Ja, vi er white as fuck. I dag, efter vores aktivitet, vi lige sove. Det er mit efteraktivitetsoutfit. Det ligner en solnedgang. So pretty, look at that. Så det er morgenmaden i dag. Ja, det er Tobis tallerken. Det er mig. Så, det er outfitet i dag. Take the big water. Have 1.5 liter water. Men basically, så skal jeg op nu og redigere det i Eid i dag. Eid Mubarak. Jeg kan ikke få noget at sige det til alle, der holder Eid. Men der er ikke så meget, der har åbent, hvilket man jo ikke kan blame dem. Fordi det er lidt kinda deres juleaften, as far as I know. Sorry if I'm wrong. Mens de fejrer det, så går jeg bare op og redigerer det sidste dag, vi er her med poolen, og redigerer nogle gamle vlogs, jeg har liggende. Og Toby, han går op og prøver at få noget sol, fordi he's still white as fuck. Ja, prøv at se mine ben. Prøv bare, nu er vi ude i lyset. Look at my white ass legs. Jeg har været ude i solen i, jeg ved ikke hvor mange dage. Og der sker ikke noget. Har du overhovedet taget en tår eller? Nej, Toby, jeg kan mig Starbucks. Because I needed the coffee.